Ja, velkommen til Mathias' talkshow. Det hedder Hygge i drivhuse ude i min have, og det er på kanal MJH TV. Det foregår på dansk, da det er et dansk talkshow. Lige nu skal vi sige velkommen og goddag til min første gæst i det første sæson, første afsnit. Magnus Inderholm, velkommen og kom ind. Gå i på en cigaret. Goddag. Ja, goddag. Ja, du skal bare tage en, du behøver ikke tage 20. Nej, det er jo ikke sygt. Nej, det er ikke. Nå, men som seerne nu skal vide i dag, så har vi simpelthen taget på punkt af programmet i dag, at vi skal tale om hej. Du får lov til at sidde med ham. Og Magnus. Det er det, du hedder, ja. Hvad kan du? Jo, det hedder jeg. bliver kaldt Jenne. Nej, Jenne. Magnus Jenne. Eller Mukhus. Ja, Mukhus. Hold nu kæft. Hvad kan du sige om hej? Hvad kan jeg sige? Når du ser på hej, hvad ser du så? Jeg ser et vaskebræt med tørretumbler. Det ligner faktisk en tørretumbler. Hvad ser du? Jeg ser en gammel, fed junkie, der sidder på mit skød og rører. Må jeg lov at spørge? Hvad synes du om hej? Jeg synes, det er en god ven. Hvor kender du ham fra, Magnus? Jamen, det er sådan en tv-serie. TV-serie? Ja, det der med tog. Det hedder DSB. Ej, det er sådan, du ved det, okay? Altså, det kan godt være, at du er udkantsdanmark herude i Jævn, hvor min tv-kanal, den foregår med alle mine tv-programmer, men altså ham, der burde på vide, han kører DSB. Han kører sgu ikke Ej, DSB. det gør han jo fandme ikke på. Det vil sige, han har jo ikke lige reklamer længere. Hvor gør du fitness? Ja, det er jo også godt sagt. Magnus, ikke mere tale om ham der. Jeg prøver ikke mere til at snakke om. Ej, han er en god ven. Prøv at se her. Så. Magnus, hvordan foregår dit liv sådan normalt? Jeg har hørt, du har haft 32 kærester. Det er rigtigt. Ja. Ja. Svend Ove Bøv. Hvem var din første kæreste? Jamen, min første. Ja. Så var jeg engang født. Der kom min onkel ind og sagde, det er min nye kæreste, så bare den kom her. Du kan høre det. Okay. Og så kom jeg ud. Hey, kameramand. Tror du på det? Det tror du ikke på? Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Altså, når du taler om... Det er ligesom en sovs. Jeg har faktisk hørt, at din... Jeg har faktisk hørt, at din kæreste nummer 9 var Donna. Madonna, okay. Og så de resterende 32 eller 31 kærester, det er jo så ens katte. Min katte? Ja. Nej, der var også en, der hed Snipbold, eller Bondi Låget, eller et eller andet. Bondi Låget. Hvad siger du til, hvis jeg går ind og søger dem på Facebook? Kan det så være, at du har... Facebook. Eller katten, eller hvad? Nej, katten er på Twitter. Og Snipbold, hun er på Skype. Magnus, hvor gammel er du? Altså, rent teoretisk set, så er jeg faktisk 27. Du er 15. Nå, okay. Ja. Du har haft 32 kærester, ja, hvor alle kærester... Ja, kæft. Og du har haft 32 kærester, og alle kærester, dem har du været kæreste med i mindst en måned. Er det rigtigt? Nej, jeg har sgu da ikke. Det er sgu da det, du har sagt. Altså, prøv, jeg er 17 år. Man skal jo ikke høre, hvad man siger backstage, din klaptorsk. Kæft. Prøv, jeg er 17 år gammel. Jeg har haft 6 rigtige kærester, der har varet mere end 6 måneder. Skal jeg nævne alle dem på tv? Ja. Okay. Først hun hed Christina. Hun var sammen med i 6 år. Og der var jeg ikke ret gammel, så hende havde jeg jo så en kæreste for siden, jeg fik livet. Er de søskende? Nej. Hvorfor vil de så hvad? Prøv her, Magnus. Du er selv dum med på. Og så, det tredje, jeg havde ikke. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Hvad? Hvad hed den tredje? Hvad? Jo, hun hed Annika. Så var en, der hed Spil, og så en, der hed Melinda. Og så var der en mere, jeg ikke husker. Nej, Nadja. Nej. Parkour? Nej. Hvor er jeg glad parkour? Hey. Har jeg nogensinde fortalt om dengang, jeg var kæreste med Barack Obama? Hold kæft, du så opdæk, jeg fik. Jeg var ikke Kunne du ikke? Ja. Nej, jeg har også prøvet før. Jeg har stadig en lydgivere, fra kan du høre. Har du nogensinde set det der, man kan se på YouTube, der hedder 20 horse and one horse and 2 men?
Nej, det er to mænd, der vil godt lide at røve en hest, og den ene han dør faktisk 20 minutter senere. Mand! Ja.